siger bitch. Hun er så til at sove. Jeg har fået et redskab til ligesom også at kunne være sammen med veninder, selvom han bliver pylret, og hvor jeg tror før der blev sådan lidt, åh, hvad vil du så, hvis ikke du vil have mad, og så bliver jeg nødt til at gå, eller og sådan følte at jeg blev afbrudt tit i, og kunne ikke blive det jeg var i, og det synes jeg kan nu. Jeg kan give ham noget ro, og så får jeg også noget ro, så ja. Jeg hedder Hans Fie. Jeg bor her i Tre Kroner sammen med mine to drenge. Med Hampus på 4,5 og Reikid på 7 måneder. Og når jeg ikke er på barsel, så studerer jeg til Rudolf Steiner-pædagog. Og det er jeg rigtig glad for. Jamen, jeg hedder Morten og er 44 og er pædagog og arbejder på et opholdssted for unge anbragte, hvor jeg leder. Far til Reikid. Og vi bor ikke sammen, men arbejder rigtig meget op sammen om at være forældre. Fordi der var et tidspunkt, hvor jeg ikke kunne mærke, at jeg elsker ham. Jeg havde lyst til at give op, tror jeg. Og det var rigtig svært, fordi at jeg elskede at være mor, og elskede også at være alene mor. Jeg synes, det var nemt, og jeg synes, det var dejligt, og elskede nærværet, og friheden, og, ja. Og så sov han rigtig dårligt om natten, og kunne heller ikke sove med ham om dagen længere, og han faldt ikke i søvn i, jo, hvis han faldt i søvn i barnevognen efter lang tid, det jeg synes jeg også tog lang tid at putte ham i børne, eller i barnevognen. Så vågnede han efter 10 minutter, efter 20 minutter, efter 3 kvarter. Det var sådan, det var slet ikke til at vide, hvornår han vågnede. Og jeg var ikke blevet sindssyg. Jeg glædede mig ikke til, at han vågnede. Jeg rendte bare rundt, og jeg kunne ikke nyde den tid, han sov. Og jeg var egentlig heller ikke særlig kærlig i min energi, når jeg så tog ham op af barnevognen. Og det er svært at råbe af et lille barn, så det var, hvis jeg blev vred, så var det jo tit, når han pludselig blev vred på. Altså, jeg var jo rigtig heldig. Jeg havde en veninde, der opdagede mig, som jeg kan huske, jeg var inde hos hende en dag, og jeg sad bare på en stol og hang og fortalte om, hvor hårdt det var, og så pludselig ligger hun nede på gulvet og siger, kom, Ejgil, kom. Og så kravler han hen mod hende, og så var jeg bare sådan, gud, kan han det? Jeg var slet ikke klar over, at han kunne. Jeg var slet ikke klar over, at han tog fat i hendes hænder og nærmest sådan rejste op i hendes hænder. Fordi jeg lå aldrig nede på gulvet og legede med ham, eller udfordrede ham, eller sådan. Og det sagde jeg til hende, kan jeg huske. Jeg sagde, gud, ej, det gør jeg aldrig med ham. Jeg har heller ikke lyst til at gøre det med ham. Og jeg tror, der opdagede hun, at det faktisk var alvor, at jeg havde det rigtig skidt. Jamen, så ringede hun til mig og sagde, at hun synes, jeg skulle tage til band. For hun vidste, at det var rigtig godt, og
at det skaber tilknytning, og det giver nogle, og det giver nogle redskaber, der virker rigtig hurtigt. Så. Men det er jo ikke alle, der har sådan en dejlig veninde, der lige opdager en, og som tør at ringe og sige det. Jamen, jeg blev inviteret med som støtte, også at Sofie skulle vælge at tage nogen med, som var støtte. Og så har jeg selvfølgelig også været der i forhold til Knud Hambus og sådan, ikke? Og at han følte sig tryg ved at være derop og vi og sådan. Og så har jeg fulgt med i alt, hvad der så er sket. Og det har været, altså det har været stærkt at opleve, og stærkt at se den forandring, der ligesom kom. Og så kom det så på tale, at jeg også skulle lave noget holding, når jeg nu er faren. Og så skete der så det, at vi faktisk gjorde det spontant den aften. Og vi sådan arbejdede rigtig godt sammen om det. Og hvis det er okay for dig, så er det okay for mig, sagde mor. Jeg kunne godt mærke, at jeg var... Altså det er sådan lidt, er det okay det her? Er det okay at blive ved med at holde ham fast? Er det et overgreb, at jeg gør, når han nu vil tydeligvis stride imod? Så jeg var rigtig spændt på at møde ham dagen efter. Og det var ret mærkbart, hvordan han, som om han kendte mig bedre, og som om han var tryggere ved mig. Altså, så der var måske fuldstændig det modsatte af, hvad jeg havde frygtet, eller kunne frygte. Og så har jeg så også lavet det en gang op hos Bent. Og der blev det så en kombi, faktisk, at mor var der til at starte. Og der, altså, han havde svært ved at falde helt til ro i det. Men jeg tænker, det gav ham en tryghed i, at mor siger, det er okay, at du er her. Og så gik Knud Hambus og Anne-Sophie ud. Så faldt han så til ro der. Efterfølgende samme aften, jeg skal passe nogle timer alene efterfølgende på holdingen der. Så faldt han i søvn i min arme, og det er altså ikke sket før, han bare sådan er faldet i søvn i min arme. Og det er sådan en følelse af, at han hengav sig. Han har også begyndt at røre, altså tage mere fat om min, altså undersøge mig med hans hænder. Det er også blevet markant anderledes, efter jeg lavede holding med ham. Jeg tænker, det er også egentlig det er mere rigtigt at sige, at det er med ham, at man gør det, end at man laver holding på ham, ikke? Altså, fordi det her er noget, det er jo noget, man gør sammen, tænker jeg. Jamen, så aftalte vi med Bent en dag, at næste gang vi kom derop, så var det Knud Hambus, jeg skulle holde. Han gik faktisk væk fra mig, han hoppede op i stolen og prøvede at flygte. Så kiggede jeg hen til ham, og så sagde jeg, nu må du komme med mig, Knud Hambus, fordi jeg har noget, jeg gerne vil fortælle dig. Og så var der ikke noget, så kunne jeg bare bære ham ned på madrassen, og så lagde jeg ham sådan her. Og så fortalte jeg om hans historie, og hvordan jeg havde været ked af, at jeg ikke havde kunnet gøre det anderledes. Men så fortalte jeg med ham, at jeg græd, fordi at jeg blev rørt, og fordi jeg havde været ked af, at jeg ikke havde passet på dem, og jeg var blevet vred, og at han havde været med til at skulle passe på Ejkild, og jeg havde stået op og lavet morgenmad en dag, og det regnede ned i hovedet på ham. Jamen, det var rart at få det sagt til ham, og få det italesat, i stedet for at gå og mærker, at jeg fik et udbrud, eller jeg blev sur, eller ikke orkede at stoppe om morgenen, så tænker jeg, at det er nu det sidste gang. Nu lover jeg, at næste gang, så skal jeg nok
tage mig sammen, eller jeg har sådan et naivt håb om, at han nok glemte fra gang til gang, at jeg kunne hele tiden nå at redde det, men jeg fik jo ikke andre ressourcer eller andre kræfter til at gøre det på nogen anden måde. Jeg var sammen med Morten kort, et par måneder eller sådan noget, og så blev jeg gravid. Og ret hurtigt efter, jeg fandt ud af, at jeg var gravid, så gik jeg fra Morten, og sådan ville gerne have en rigtig lang pause der. Og jeg var vred på ham, og jeg var gravid, og jeg glædede mig ikke rigtig til det her barn, men jeg vidste, at jeg ville have ham, og det var sådan ret hårdt at rende rundt der, og jeg har ikke glædet mig over at være gravid, og jeg gik og snakkede lidt til ham en gang imellem, og prøvede at skabe noget kontakt til det her barn inde i maven, som jeg egentlig ikke rigtig kunne mærke, jeg elskede og glædede mig til, og jeg kunne ikke rigtig mærke den der forbindelse, som jeg følte, jeg mærkede, da jeg var gravid med Knud Hamblus. Men jeg vidste godt, at han skulle med til fødslen, fordi at han var far til barnet, og jeg kunne ikke, altså det kunne jeg ikke vælge fra. Det var naturligt for mig, at han skulle have været med til, at han skulle med til fødslen. Og så under, jeg tror jeg anden gang, vi var på spænd, der fortalte jeg Ejgil historien, da jeg sad og holdt ham. Og jeg fik ham til at falde til ro i mine arme, og fik øjenkontakt med ham, og så fortalte jeg ham historien under, hvad der skete under graviditeten, og hvordan jeg havde det med, at han skulle komme, og ikke kunne mærke, at jeg elskede ham. Ja. Men det var rigtig rart at fortælle ham det. Jeg kan huske, Bent, han spurgte mig om det bagefter, hvordan det var at fortælle ham det. Og jeg bare var sådan helt tom indeni, og sådan helt, altså på den gode måde. Det var så rart at få det sagt. Jeg var rigtig bange for at sige det til ham. Jeg troede, det ville, man kan ikke så sige sådan onde ting til sit eget barn, og det bliver da endnu mere traumatiserende for ham at høre det med ord. Men det var rigtig rart at få det sagt højt, og ikke skjule det længere. Altså, har historien været, og nu må vi lave den om. Eller nu må vi starte på en ny historie. Jamen, jeg husker ret tydeligt efter den gang, jeg holdt Knud Hamblus op og spændt, at da vi kom hjem, at Knud Hamblus var fri og glad og syngende og sådan let og var meget kærlig over for mig. Han kyssede mig, kan jeg bare huske. Jeg kan ikke huske, om det var om aftenen eller om det var morgen. Jeg tror, det var om aftenen, at han kyssede mig. Jeg synes helt klart, at Knud Hamblus virker som om, at han er der mere tillid til, at jeg godt kan løfte det, der skal løftes. Men han er helt klart blevet anderledes rolig, og det, der er med holding, det er, at jeg har fået et redskab til, og ja, det er mig, der har kontrollen, det er mig, der styrer situationen, det er mig, der styrer, hvornår han skal sove, og jeg ved, at han kommer til at sove. Jeg ved, at han falder i søvn. Før var jeg i tvivl om, det nu vil lykkes. Nu ved jeg, det lykkes. Jeg ved, at han falder i søvn, når jeg ligger ham ud i barnevognen, falder han til ro med det samme. Og der er kommet en helt anden ro i hans krop, og hans ja, men han kan jo også mærke min ro, tænker jeg.